Vi tager det meget alvorligt, og vi bruger rigtig meget tid på at snakke sygefravær og fravær og omsorg i det hele taget for medarbejderne. Det gør vi, fordi vi mener, det er meget vigtigt, at for det første folk trives, men også at vores hus fungerer. Loven er jo en ting, den skal selvfølgelig overholdes, den skal vi leve efter, men vi må også godt forbedre loven og gøre det bedre på den måde, at vi er mere aktive i forhold til, hvad loven påbyder os. Vi har en regel, der hedder, at når man har sygemeldelser, så ringer man kort efter i hverdagen til den daglige leder, og lige tager en kort snak om, hvordan og hvorledes. En ting er, at man er syg, men en anden ting er, at man ikke har kontakt med arbejdspladsen. Det er i mine øjne ikke særlig godt. Deres arbejdsplads og deres hjem og deres selvværd og hele deres liv er jo en helhed. Og det går vi meget op i at snakke om, at det ikke kun er arbejde, og så er det privatliv. Når vi holder omsorgssamtalerne, så tør vi godt snakke om de ting, det handler om. Vi tør godt være åbne og ærlige og tør røre ved de lidt farlige ting. Selvfølgelig ud fra, hvad medarbejderne er med til. Så jeg appellerer meget til, at man er åben og ærlig og tør give noget, både medarbejdere, men så giver vi sandelig også som ledelse en masse. Nu giver den nye lov med mulighedserklæring, den giver jo rigtig mange muligheder på den måde, at vi faktisk via en samtale kan planlægge, hvad skal der til for, at du kan komme i gang? Er der nogle hjælpemidler, der skal bruges? Er der noget, der skal planlægges anderledes? Skal du have andre arbejdsopgaver? Hvis ikke man kan lave fysisk arbejde, så kan man jo måske lave noget EDB-arbejde, eller man kan bare være social ved vores beboere. Samtalen foregår, det tager en halv til en hel time, hvor man vender tingene. Man vender faktisk alle muligheder i huset. Jeg har det som ledelse sådan, at det skal selvfølgelig være ud fra, hvad medarbejderen har det godt med. Man laver måske ikke sit vanlige arbejde, men man laver noget andet. Det er rigtig godt, fordi så holder man kontakten til sine kollegaer, til ledelsen, til de beboere, man har med at gøre, de opgaver, man har med at gøre, og kan følge med. Simpelthen bare det at være der, det kan være for nogen rigtig godt, at de har oplevelsen og også at blive værdsat, at de kommer. Vi har for eksempel indført, at det er helt i orden at komme på arbejde og have en dårlig dag. Man skal bare være åben over for det og sige det, så planlægger vi dagen måske anderledes. Du nøjes måske med at tage et par af de daglige opgaver, og så kan du enten slappe af, eller også kan du læse hjem igen lidt før, så du også kan nå det, du skal derhjemme. Det er vigtigt, at vi som ledere tager en tidlig kontakt til vores medarbejdere. Og det er for at få lavet nogle aftaler, så vi får fundet ud af, hvornår kan vi for eksempel holde et møde, en samtale sammen, hvor vi får snakket om tingene. Det er utrolig meget vigtigt, at medarbejderne føler sig set og hørt.